Goddag, jeg hedder Lars Mathiasen, og jeg er formand for Komiteen for Strategiske Vækstteknologier under det Strategiske Forskningsråd. Jeg vil gerne byde jer velkommen til den her korte seance, hvor jeg vil give jer nogle informationer, der kan være nyttige, når I nu overvejer at sende ansøgning ind til vores programmer her i 2010. Vi er en komité med en stor portefølje af forskningsaktiviteter. Lige for tiden har vi omkring 80 projekter eller centre i vores portefølje af aktive forskningsaktiviteter, og vi har en samlet porteføljeværdi med støtte fra os på 625 millioner kroner lige for tiden. Og dertil kommer selvfølgelig de penge, som aktiviteterne selv har skudt ind fra virksomheder eller forskningsinstitutioner. Så det er en ret betydelig mængde forskning, der gennemføres gennem vores program. I år, i 2010, der er der 2 specifikke programmer inden for vores område, som man kan sende ansøgninger ind til. Det ene program, det hedder Tværvidenskabelig Nano-, Bio- og Informationsteknologi. Og i det program er der 91 millioner kroner til rådighed til uddeling i 2010. Det andet program, det hedder Intelligente Samfundsløsninger, og i det program er der 85 millioner kroner til uddeling i 2010. Lad os kigge på det første program. Det er altså tværvidenskabelig nano-, bio- og informationsteknologiforskning, vi er på udkig efter. Så det betyder, at hovedansøgeren for disse aktiviteter, det skal være en person, som er aktiv international forsker inden for nanoteknologiforskning, bioteknologiforskning eller informationsteknologiforskning. Det er det ene kriterie. Det andet kriterie er, at forskningsaktiviteten skal være tværvidenskabelig. Det betyder, at der skal være en anden faglighed, et andet fagområde med igen dygtige internationale forskere, som bidrager til forskningsprogrammet og skaber synergier, der kan skabe gode løsninger i programmet. Det er interessant at bemærke, at dette andet fagområde, det kan være nano, eller bio, eller informationsteknologi, som indgår som den anden komponent, men det behøver ikke at være det. Det kan også være økonomi, det kan være andre ingeniørområder, det kan være andre områder inden for science, eller det kunne være samfundsfaglige discipliner, som kunne indgå der. Så i en vis forstand er der frit slag med, hvorledes I som ansøgere tænker på at skabe konsortier, der kan lave kraftfulde ansøgninger med samarbejde med andre discipliner. Det er det første program. Det andet program, vi har, er så intelligente samfundsløsninger. Og det, der gælder her, er, at hovedansøgeren skal være IT-forsker. Så det er altså fokuseret på en af de 3 teknologier, vi beskæftiger os med, nemlig informationsteknologi. Og den anden ting er så, at aktiviteten skal sigte på at løse et væsentligt eller flere væsentlige samfundsmæssige problemer. Det er det, der ligger i intelligente samfundsløsninger. Så man skal adressere et problemområde inden for et eller flere danske aktivitetsområder. Det kunne være inden for landbrug, det kunne være inden for industri, det kunne være inden for den offentlige sektor. Der er i og for sig frit slag, hvor disse problemstillinger skal være forankret. Men det, der er væsentligt, det er altså de aktuelle og væsentlige problemstillinger, og at informationsteknologi gennem en forskningsindsats kan komme til at være del af løsningen på det problem. Så det er altså de 2 områder, som vi tilbyder programmer indenfor i år. Når I nu laver ansøgninger, så skal I være opmærksom på, at i 2010, ligesom sidste år, så er vores ansøgningsproces tilrettelagt i 2 trin. Så den første vigtige dato at lægge mærke til, det er den 28. april. Det er sådan, at I kan sende en interessetilkendegivelse ind inden den 28. april. Og en sådan interessetilkendegivelse, den er typisk på 5 sider, hvortil der så kommer en række bilag. Så ideen er altså at lave en forholdsvis kort, fokuseret interessetilkendegivelse, der giver os et grundlag for at beslutte, hvilke af de ansøgninger, vi så får, der går videre til næste runde. Den beslutning vil vi tage i juni måned, og I vil så få en tilbagemelding, hvem der vil gå videre til næste runde, og hvem som vi ikke prioriterer i denne omgang. Dem, der så går videre til næste runde, de skal indsende en endelig ansøgning i løbet af det tidlige efterår,
og vi vil så tage en endelig beslutning om, hvem der får penge i 2010, og den vil komme tilbage til jer, der søger i november måned. Så det er altså de 2 trin. Jeg vil også gøre opmærksom på, at I kan søge om 3 former for virkemidler på tværs af de 2 programmer. Og de 3 virkemidler, det er projekter, det er netværk og det er centre. Et projekt er en aktivitet, hvor I søger om 10 millioner kroner plus. Det kunne være lidt mere end 10 millioner kroner, men det skal være mindst 10 millioner kroner. Og I har så noget medfinansiering selvfølgelig. Og et sådan projekt, det fokuserer på løsningen af et specifikt problem. Det løber i 3-5 år. Netværk er større, men også mere eksplorative i karakter, og her kan være konsortier af folk, der indgår for at finde på nye forskningsområder af strategisk værdi på tværs af måske lidt utraditionelle grænseflader mellem fag, eller også inden for problemområder, der ikke har været undersøgt tidligere til bunds. Og en sådan ansøgning om et netværk, jamen der søger man om 15-20 millioner kroner i støtte plus medfinansiering, og et sådan netværk, det vil være aktivt i 5 år. Og endelig til sidst kan man så søge om centre, og et center er igen meget fokuseret. Her er der altså et etableret forskningsområde, og der er en fokuseret problemstilling, som man adresserer, men det er en stor satsning, og den løber i 5-7 år, og vi vil typisk give støtte på omkring 30 millioner kroner, hvortil så kommer medfinansiering. Jeg vil også lige nævne, at når I nu sender en ansøgning ind, eller en interessetilkendegivelse ind, så er det nogle ganske bestemte kriterier, som vi lægger vægt på. Og der er 5, som jeg især vil betone. Det første kriterie, det er forskningshøjde. Alle de bevillinger, vi giver, det gives til ansøgninger, der stræber efter at lave væsentlige resultater forskningsmæssigt i den internationale litteratur. Og det er teams, som indeholder forskere med en track record, der viser, at man kan lave forskning af meget høj værdi. Så forskningshøjde er det første kriterie. Det næste kriterie, det er samarbejde med industri eller institutioner. Så det er strategisk forskning, jeg søger om, og det betyder, at der skal være praktiske problemstillinger i centrum af samarbejdet, og der skal være et tæt samarbejde mellem forskere på den ene side og problemejere på den anden side. Og dette samarbejde skal manifesteres i et solidt konsortium, som driver forskningen fremad. Det tredje kriterie er, at vi lægger vægt på forskeruddannelse. En væsentlig del af pengene, vi giver, skal gå til uddannelse af yngre forskere, som deltager i at løse problemerne, og som bidrager til udviklingen af en ny generation af forskere i Danmark, som ved, hvordan man arbejder sammen med industri og institutioner og bidrager til løsning af samfundsmæssige problemer, samtidig med, at man udvikler forskning af høj kvalitet. Det fjerde kriterie, det er, at der skal være elementer af internationalt samarbejde. Det er vigtigt, at de penge, vi giver, de bruges til at løfte dansk forskning til endnu bedre niveauer, og det gør vi ved i disse aktiviteter at arbejde tæt sammen med, selvfølgelig selektivt inden for de områder, hvor man især kan lære noget, med internationale forskere, der kan bidrage til konsortiets problemløsning og forskningsudvikling. Og endelig det sidste, vi ser efter, det er commitment. Det er jo konsortier, der søger her. Der er parter fra både forskersiden og problemsiden, og derfor er det altså meget vigtigt, at vi kan se i ansøgningerne, at der er commitment til samarbejde, og at alle parter de vil spille en aktiv rolle. Det ser vi så på ved, at der er tilstrækkelig medfinansiering. Medfinansiering er en god indikator af, at teamet de faktisk vil arbejde sammen om at løse problemerne foran dem. Til sidst vil jeg sige, at vi er en komité med brede skuldre, der består af en række meget dygtige forskere, og består af folk med stor erfaring i forskningsbevilling og forskningsvurdering, og også folk, der har omfattende erfaring i at selv deltage i eller facilitere samarbejde mellem forskning og industri og institutioner på den anden side. Så vi er en komité, der glæder os til at se jeres ansøgninger og synes, det er spændende at arbejde med de her ting. Vi har haft et udskiftning. Det sker med jævne mellemrum for at skabe fornyelse. Så der er 3 af medlemmerne, der nu har tjent os i 5 år, der er trådt ud med udgangen af 2009. Det er Søren Damgaard, det er François Gray og det er Joachim Lundberg.
Til gengæld har vi fået 2 gode nye internationale kollegaer ind i komiteen. Den ene, det er professor Bodil Holst, som er i øvrigt dansker, men arbejder i Norge. Hun er professor i Bergen inden for nanoteknologi. Og den anden, det er en nordmand, Kjetil Jacobsen, som er professor i bioteknologi ved Universitetet i Oslo. Jeg vil opfordre jer til at søge, jeg vil opfordre jer til at kontakte os, hvis I har nogle spørgsmål, og jeg ser frem til at få rigtig mange gode ansøgninger fra jer i løbet af de næste par måneder. Husk, at vi har ansøgningsfrist den 28. april for interessetilkendegivelser.